Og så er det en lille sang om et sløb, der ligger og spiser en masse muslinger og dykker den langt ned i havet og prøver at finde dem. Måske er de lidt hurtige fætter. Ja, rigtig hurtige. Han hedder Mads. Mads med kram. Og han kan svømme rigtig hurtigt. Så er han bare en god fisk. Det er en ny sang, Mads med kram her. I må gerne søge med på, hvad jeg siger. Mads med kram, så skete en Mads med kram. Er på jagt. Seal to bees, får man spark det. Ja. I prøver lige en gang. Spin, oh, God, spin! Spin!
Kasper, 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 Kas
sidder lidt tilbage. Er der nogen, der ved, hvad breakdance det er for noget? Ja, hvad er det for noget? Det er sådan, man danser. Du ved jo hvad, der er faktisk mange dyr, der har fundet på dansen før menneskerne. Og så har vi bare kigget ned på dyrebladet, og så har vi kopieret det. Og så er det med breakdance. Faktisk så er breakdance en opfældning af ham her. Af Krabben Kaj. Krabben Kaj kan gå rundt på sine fire ben, som ligesom du gør der. Prøv lige at kigge. Prøv at gå herfra en gang. Det er en vild sang at spille krabbefodbold, og vildt hårdt. Prøv en gang, lige så langt. Så startede det. Krabben Kaj gik frem og tilbage. Så der. Og tænkte, ah, det gider jeg ikke at blive ved med. Så begyndte den at gå ned under sig selv. Kan du det? Det kan du komme til at lære lige med. Så lavede den faktisk breakdance. Så startede den med breakdance, fordi så fandt ud af, okay, jeg gider ikke bare gå fra side til side. Ned på havets grund, jeg skal også lave noget andet. Kom lige med. I kan lige starte med at lave en klog her. Det er en hiphop sang. Vi er nede med klogen her, nede med krabbekakken. Jo, kast jeres klog op i vejret her. Lad os se nogle pøder her. Det er sådan en lille fyr, der ligger op på en sandbakke og bare ligger der.
sådan, så den skinner, han ligger så rigtigt. Nej. Det er godt nok stort, de sørger sig derovre, synes jeg. Er der nogen, der kan se, hvad det er for dyr, vi har her? Yes! Og det er Sørensand, Sørensand. Og han, han elsker ting, der glimrer nede i vandet. Så han er helt vildt med det der sølvsigt. Han kan også godt lide undergrænt. Der er også masser af sig. Men okay, så er det sådan, at naturen også er meget. Kan I, hvordan er det, du skal sige, Morten? Sølvsigt og guldmakrat. Her er der findes i Hobetal. Sølvsigt og guldmakrat. Her er der findes i Hobetal. Ikke at brumme.
højere end en jet. Og den bruger faktisk sit brug til at finde rundt, hvis han bruger sit brug til et kompas. Så man kan finde vej, hvordan han skal svømme fra nord og ned til sydmål. Så det var super sagt, hvis vi kunne prøve at se, om vi kan næsten bruge det så højt som en jet. Skal vi prøve? Er I friske på at bruge den ene sang? Så er det jo verdens største. Verdens største. Nogen der ved, hvad det er for ny? Det her, det må være en opad i ugen. Så det er nok. Ja, den er ikke så stor, så kan jeg skrive op der. Så meget vand, så den faktisk hedder en
Afgørende. Rigtigt. Det er det første dansk, som er afgørende. Og det hedder vi også ikke, men det er altid ikke afgørende. Det er spændende, det hedder sådan her. Isbjørn. Og Isbjørn Gim, han er altså helt vildt. Ja, det hedder Knud selvfølgelig, for det er Isbjørn. Han er også helt vildt med Bosse Norge. Og så er det godt. Grønland. Kan I gøre sådan noget? Ja. Vi kan også sige, det er nemlig rigtigt. Isbjørn Gim har en hånd op i Grønland og laver frysedans. Kom igen.
Fældt, der kommer ikke mere, der kan ske. Vender lige rundt en gang. Vi skal tilbage til hiphop-verdenen. Det kan vi godt lide, men vi kan bruge sin rammer. Så kommer der lyde sammen, som jeg lader sådan en hiphop-rammer. Okay, så rammer jeg noget. Jeg laver noget i.